Den er herinde. Hvor er du, min lille gyldne maske? Hvor er du? Hvor er du? Der var du! Hvor er du? Der er du, jeg kan se dig. Der er du. Far kommer ind med sådan. Far er på vej. Far er på vej. Jeg fik dig. Nye gyldne maske. Dejligt at være hjemme igen. Endnu en dejlig maske til samling. Nej, hvor livet er bare perfekt. Når man stjæler, og det hele ikke bliver defekt. Endelig fik jeg min gyldne maske. Den har været savnet. Men jeg må nok sige, at det var en hård tur. Nu har jeg fået varmen. Men heldigvis blev jeg ikke opdaget af de skumle betjente. Så ja, jeg må nok sige, at det var et vældig lykkes mission. Jeg tror, det var det for denne historie. Vi ses i afsnit 2. Hej. Sikke en herlig morgen. Jeg tror i dag, det bliver sådan en afslappningsdag derhjemme. Hvor vi skal drikke os i hegn med noget gammeldansk. Skål, siger vi. Skål. Jeg er lige stået op for en skønhedssøvn. I går stjal vi den gyldne maske. Det var så herligt, herligt. Ha. Det kræver lige en omgang små fugle. Ser man det? I dag er planen, at vi skal drikke os stiv. Og planen er, at vi skal stjæle den gyldne lampe. Den ligger ikke så langt væk herfra, hvor jeg bor. Så jeg tænker ikke, det bliver noget problem. Ser man det? Jeg må hellere få min jakke på, så lad mig komme afsted. Ja. Ja. Ser man det? Jeg må nok hellere komme afsted, så jeg ikke kommer for sent. Den her jagt, den har passet mig bedre. Enten er jakken er krymmet, eller er det mig, der er vokset. Jeg var lige ved at glemme det. Jeg var lige ved at glemme min gyldne maske. Må du endelig? Museum. For satan.
Se mig det. Jeg kom jo ikke for at læse avis. Jeg kom jo for at stjæle den gyldne lampe. Forsigtigt tager jeg den uden at blive opdaget. Den pynter rigtigt derhjemme. Jeg må hellere skynde mig hjem. Se, Masker. Prøv at se, hvad din far han har skaffet. Han har skaffet den gyldne lampe. Det er så dejligt. Det skal fejres med et glas små fugle. Hvor er det da dejligt. Den dræller. Så må jeg bare lige på, hvis jeg ikke kan få den af. Nej, må jeg nok hellere få hængt på plads. Jeg begynder at stresse. Den gyldne lampe er nu endelig min. Fuck alle de museums svin. Skål! Nej. Det må jeg nok sige. Sebastian. Det er sgu godt arbejde. Ved I har set de 2 afsnit, jeg har lavet. Jeg håber, det giver okay mening. Jeg synes i hvert fald, det var pisse sjovt at lave. Men nøjs, hvor har jeg det godt nok varmt. Så jeg er glad for, at I gad så med. Ja. Så absolut kortfilm. Vi ses.